Så burde den gå i gang. Og det er så sådan, at man kan lukke programmet over, og så vente med at starte dem, så du kan. Det er meget godt at komme op derfra, uden at tage på knæene. Hello, I am Banal. I have not got a name yet. Welcome to my presentation. Today I will show you just a couple of the things I am capable of. First of all, I will demonstrate my range of motion. I can sit down without problems. I can even get to a sitting position if I am lying down. It is hard work though. Det tog mig kvarter at lave det sådan. I can also stand up, and it does not matter if I am sitting down or have just fallen. I can also walk around like any other person. I can walk forward. No stepping. I can walk backwards, and I am not even looking. Så kan han genkende hende. Ja, hvis du, altså, det er bare et spørgsmål om at bruge de rigtige moduler, men ja, Pointing så er is der en no problem either. Det siger han, hej Karina. Ja, det vil du kunne. Karina. I am a bit dizzy now. Så den kan stå ude i forhallen i morgen, så jeg alle børnene. Du laver simpelthen en visuel database. Den kan også huske andre virkelig, ikke kun ansigt. Side stepping is no problem either. Selvfølgelig See just how ikke easy I make konceptet this kop, look. men et decideret bestemt kop. Hvor er mine nøgler? Der var ham, der sladrer, hvis der er børn, der ikke kommer til tiden. I can also play sound or music from my ear speakers. This helps a lot with my Paji. Let me show you. Jeg synes, det er sjovt, at han kan lave 3 timer, han kan udtale det. Det der er især interessant, når han står og laver med 3 timer, det er, at den vægtfordeling, han egentlig laver. Han løfter ikke foden. Han lægger alt vægten over på det ene ben, og så glider han. Det er ret avanceret. Det skal helst være hårdt og ikke glas, altså sådan nogle fliser og sådan noget, det er han ikke så glad for. Tæppe, hvis det er tyndt tæppe, gør det ikke noget, hvis det er tykt tæppe, så mister han. Always nice to exercise a bit. Han begynder at fjedre, når han bevæger sig. Next, I will show my ability to track objects. Would someone be so kind as to hold up the Red Bull in front of my eyes? Nu nåede I ikke hvad, han sagde faktisk, ouch! Hvorfor gjorde han det? Var han programmeret det? Nej, det er nogle gange så krykker den lidt. Der er sten, der kommer ind for tæt på, tror jeg. Nej, det vil så rejse op igen. Skal jeg lige prøve at starte den igen derfra? Kan den så starte derfra, hvor den stoppede, eller hvad? Nej, det er bare ikke til. Ja, hvis vi kan gå ind i programmet og så starte den af, men altså ellers så vil den starte op. Ja, først rejser han lige op. Det burde vi gerne lige 2 sekunder, når den er lukket. Og det er jo så igen, hvis man lægger behavioren over på ham, så vil du bare kunne trykke på knappen igen, så han starter op. Så behøver man ikke bruge computer. Det er en almindelig bærbar, der er ikke nogen dekadar i det. Det skal bare... Det er bare en bærbar. Det skal selvfølgelig have programmet til det. Jeg har fat antænder igen her. Jeg har sådan en lille hvor han vågner om morgenen. Hello, I am Banal. I have not got a name yet. Welcome to my presentation. Sådan er så.